Hej og velkommen herinde på Wicked Mantis. Husk og like og følg mig, så I kan blive del af Wicked Mantis Group. Ja, jeg tænkte, nu vil jeg lave en lille video. Den bliver ikke særlig lang, men jeg skal til stafetløb her i Slotsøen. Og det bliver rigtig, rigtig hyggeligt, hvor at vi skal løbe lidt og gå og løbe, hedder det, og vi skal spise lidt efter det. Og det bliver sådan gode aktiviteter, varm op og lidt forskelligt. Så altså, jeg tror, jeg har været med en gang. Det er i hvert fald mange, mange år siden. Jeg tror, jeg var det med dengang, jeg gik på Kolding-kollegiet. Så, men det bliver hyggeligt. Lige nu ved jeg ikke, hvad der foregår. Det er ikke startet helt op endnu. Vi er lidt tidligt på den. Jeg skal være sammen med en gruppe, der fra Kolding Aktiv, som vi bliver en gruppe, hvor vi skal løbe. Og det bliver rigtig, rigtig fedt. Og ellers så ved jeg ikke, hvad jeg skal sige mere. Fordi at, jeg tror bare, at I må se, hvad der kommer. Det er ikke andet for. Jeg kan jo ikke se fremtiden, så. Her er vi samlet, og solen skinner rigtig, rigtig meget nu. Før regnede det rigtig meget, og vi har fået banner op, der står Søjer. Aktivitet, job og social. Og det er virkelig, rigtig, virkelig fedt. Og at vi har vores egen gruppe, hvor vi skal løbe og gå og hygge os rigtig meget med. Og det er nogle mennesker, jeg kender rigtig godt, fordi at, det er nogen, jeg har gået på kollega en gang med. Det er nogen, jeg har kendt fra arbejdsmarkedet, som Nordhøj og Multiflex, dengang nu hedder det jo så Kolding Aktiv. Og som der også samarbejder med Søjer, så det bliver rigtig, rigtig fedt. Så jeg ved ikke, hvad jeg skal sige mere. Så lad os se, hvad der ellers sker. Får man lige en rulle her, med det garanteret rigtig, rigtig sundt, for det er fuldkorn. God grøntsager og hytteost. Jeg tror ikke, der er kød i. Jo. Der er kylling kød. Ej, jo. Nå, det var ikke længe, så tror vi snart skal i gang. Så lad mig lige spise færdig. Og jeg tror også, der er noget at drikke med til, hvis der er. Nå, jeg tror vi snart skal være klar. Ud at løbe. Som vi kan høre herovre. Og er vi klar, ikke? Ja. Du skal bare ud og løbe. Ja. Ja. Og du skal give den videre til mig. Ja, ja. Det skal jeg. Så det bliver fedt. Så jeg synes, at vi skal i gang nu her. Så det bliver fedt. Og det bliver hårdt, tror jeg. Men lad os gå i gang. Ja, ja. Så er vi klar. Ting, som vi arbejder på. Hårdt hver eneste dag. Med kunden i centrum, og kan finde de bedste løsninger for vores kunder. Næste gang efter Jens, så det bliver rigtig fedt at komme i gang. Og så bliver det din tur, som jeg skal aflevere. Og så er det Michael bagefter. Så det bliver hyggeligt. Ja, det er sjovt. Og ja, så lad os komme i gang. Bliver noteret som vinder af den her spurtpræmie. Så vi håber, at I er klar ude på ruten til at give den lidt ekstra gas, hvis I hører ordet spurt blev råbt højt. Men nu vil jeg give mikrofonen videre til Knud Erik. Hvor er det skønt at se så mange, der kommer her til trods for, at det har været lidt godt i eftermiddag og første aften. Hvor er det dejligt at se, at så mange har lyst til, sammen med gode kollegaer, sammen med klassekammerater eller skolekammerater, at være med her til Slotsøstafetten. Vi synes også, at vi har nogle fantastisk gode forhold. Vi har et rigtig flot kongeslot, og vi har en god slotsø, som vi alle sammen endnu kan få lov til at løbe og løbe en tur rundt om. Det er sådan, at vi jo i sommer her har haft rigtig meget sport. Jeg har selv set en del derhjemme. Vi har haft blandt andet haft olympiade, og det har været medvirkende til, at mange lige pludselig har lyst til at tage shorts på, tage løbeskoene på og være med til at løbe motion.
Jeg er godt klar over, at nogle af jer har været med i mange år, og jeg ved også godt, at der er nogle af jer, der har noget hævn fra tidligere, som der lige skal ordnes her i år. Derfor håber jeg også, at I virkelig har trænet op til, at I får et godt løb, sådan så I ikke får en masse skader, når I løber rundt. Jeg håber, at I alle vil hygge jer på turen. Jeg håber, at det svært for, at der er nogen, der skal konkurrere, at I også gør det med smil på læben, og at I får en rigtig god tur. Det er 1600 meter rundt om søen. Tag nu og giv det en skalle, men det vil også være gode ved hinanden. Pas på, at I ikke kommer til at skære hinanden. Rigtig godt løb, og så trykker jeg lige om et øjeblik. Og I er klar til helvede. Så er det løbet, og så er det min tur næste gang. Så er det min tur næste gang. Husk lige, han skal gøre det ordentligt. Det gør jeg da også. Nu siger jeg det til dem. Nå, ja, okay. Det kan de komme efter dig bagefter. Så fik jeg lavet 1,6 km. 1,6 meter eller... Det var godt. Skål. Ja, det var hårdt. Men godt. Rigtig, rigtig godt. Og nu er det en, der hedder Michael Schaefer, der skal løbe for mig. Så det bliver hyggeligt. Og se, hvor godt han klarer sig. Det er hårdt. Og de her med det røde bluser. Det var faktisk dem, der ville have et billede af mig, og de kendte lige til Wicked Mantis. Så det var rigtig, rigtig nice. Godt fyn! Kom, Martin! Sådan! Det var da far på. Ja. Kom så, chefer! Giv den gas! Sådan. Utrolig er mange af jer løber nu ud på den sidste opgang før sådan. Jeg håber, I giver maks gas for at komme i mulen. Nu var det ikke længere. Nej, det var lige op væk her. Det var bare ikke længere. Jeg synes, jeg så hans skygge lige derinde. Ja! Yes! Så går I turen hjem. Og det har været en rigtig god løbetur. Nogle par enkelt stops hen ad vejen, da jeg løb. Det vil jeg gerne indrømme. Det tog meget pulsen af mig. Så jeg tror, jeg måske skulle øve mig lidt på at løbe lidt mere og træne lidt mere og sådan ting. Så der er mange, der bare kan løbe hele vejen rundt, og jeg synes, det er rigtig, rigtig flot. Og jeg fik taget, der var nogen, der ville tage nogle billeder af mig. Det var rigtig mange. Der var mange af nogle klubber eller et eller andet med rød blues, som jeg nok ser med. Vi skulle lige have et billede, og vi skulle lige se mit dansmove. Og selvfølgelig skulle I lige se mit seje håndtegn personligt, face to face. Det var så nice. Så skriv i kommentaren, hvis I var med til det der stafetløb i Kolding Slotsø. Og skriv, det var mig. Og det kunne være så nice at få et kommentar fra jer også. Og det var rigtig hyggeligt. Hvis I ser den video, det var rigtig, rigtig hyggeligt at løbe sammen med jer. Og at få en rigtig god dag ud af det. Så nu vil jeg hjem i bad. Slap af. Se en god film eller et eller andet. Og jeg ved ikke, hvad jeg skal sige mere. Jeg vil sige tusind tak for i dag. Så vi ses. I må have det godt, skønne folkens. Hej hej.